for midt og... To top midt, to top midt. Jeg tror de går kort. Nej, der er ikke nogen der går kort. Jo, no, det er kort. Okay. Get the knife. Get the knife. Get the other knife! Ooh. You hurt the guy? What? What? Jeg tror vi har fundet ud af hvem der skal føde mine børn. Så næste gang også, så står du med den her hæk der. Jamen jeg Jesus Christ, man! Den